affairs of our country. It is indeed our country. It is not your country. We could never and we would never fire one bullet against our people. We are fighting Al-Qaeda organization in what they call Al-Qaeda in the Islamic magazine. Come and make sure for yourself that this is the young man, the leader of the revolution. Thank you very much. Forsøget på at besejre oprørerne i Indien, når de vil styrke er klar, er typisk for Gaddafi, vurderer vores egen korrespondent Steffen Nielsen. Vi så det sådan set allerede i går, hvor tidligt på eftermiddagen sagde hans udenrigsminister, at nu erklærede Libyen en våbenhvile for at beskytte civilbefolkningen. Og det var klart nok for at undgå at blive bombet af franskmændene, som havde sagt, at de kunne bombe i løbet af få timer. Hvorefter vi ser, at hele dagen i går og i dag, løbet af natten, der er de stadigvæk de libyske regeringsstyrker, hvor de er tættere og tættere på Benghazi. Det viser, at man altså overhovedet ikke stole på, hvad nogen fra Gaddafi-regimet siger. Det vi ser nu, er det slutspillet for oprørerne i Benghazi? Det er det, hvis det er sådan, at den internationale koalition ikke meget, meget hurtigt viser sig på himlen over Libyen. Hvis der ikke meget, meget hurtigt er alliances kampfly i luften, som bomber Gaddafis positioner, så han kan se, at det vestlige samfund, eller at det omgivende samfund, også araberne, mener det, de siger, så vil han fortsætte med et strækkespil og ved at give det ene og gøre noget andet. Hvilke skæbne tror du, der venter oprørende, hvis det altså viser sig, at Gaddafis styrker når at erobre byen, inden at vi har koalitionsstyrker i Libyen? Jeg tror ikke, at oprørende selv nærer nogen som helst illusion om, hvad der er i vente for dem, hvis de igen kommer under Gaddafis styrker. Og det er for det, der skal uanset om koalitionen kommer på benene eller ej. De områder, som Gaddafi kan har kontrollen over, der er der en menneskejagt i gang fra hus til hus efter de folk, der har allieret sig med oprørerne og kæmpet sammen med oprørerne. Er den så videre, eller nogle af dem lige nu samlet til et topmøde om den militære aktion i Indien? Det er det billede fra tidligere i dag, hvor udenrigsminister Hillary Clinton blev velkommen af Frankrigs præsident Sarkozy. Som altså senere eftermiddag og senere, det er, skulle altså være 9 minutter, vil fortælle lederne fra Europa, USA og en række arabiske lande, hvad de så er blevet enige om. Ifølge franske medier er man faktisk allerede nu klar til at indlede et militært angreb på Libyen med det samme. Og seneste nyt er, at franske kampfly lige nu overflyver den libyske by Benghazi, hvor der udkæmpes kampe mellem oprørere og Gaddafis styrker. Det oplyser også en af de franske tv-stationer. Og lige nu der ser vi altså billeder fra Paris, fra det pressecenter, hvor Sarkozy formentlig i løbet af en 8 minutters tid vil stille sig op på talerstolen og fortælle, hvad man så er blevet enige om. Om det bliver decideret pressemøde til det, vil ikke muligvis vil der blot blive oplæst en erklæring. Hvis der kommer et pressemøde, så vil han selvfølgelig blive stå om et angreb eller mission. Det, som måske allerede nu er i gang over Libyen, altså den her resolution fra FN's side, hvad er for bekymrende? Jamen, jeg er ikke tilhænger af Gaddafi, og jeg ønsker ham vel hurtigst muligt. Men jeg tror bare ikke, at det de her angriber i luften, fra luften, at de vil give ønskede resultat. Jeg mener, at før 50 års fejlslagende politik har fortsat nogle diktatorer i Mellemøsten og måske også andre steder, fordi vi er nemmere at have med at gøre og forhandle med og sætte våben til. Men i gengæld har man ved hjælp af de diktatorer, der har man jo fået fjernet en normal opposition, som de kender til de her, som er klar i stand til at aftage magten over de her lande. Så det vi har nu her, det er nogle, de kalder afhører, vi sympatiserer nu, fordi vi er modstandere af Gaddafi og andre steder, de også modstandere af diktatorer. Men vi ved faktisk ikke, hvad de kan, og vi ved heller ikke, hvad de vil. Og vi ved heller ikke, om de vil være i stand til at regere landet, når de kan, som er væk.
Altså, når man først har fjernet den der fællesmagt i landet, og nu kan erstatte det mod en anden, så kan landet gå over fra diktatur til kaos. Og jeg har givet kaos i Irak, og det var næsten værre end Saddam Hussein, altså hvor folk de slog de hjælp, og de gør det Hvad siger du så, altså når nu Vestens leder og FN er blevet enige om, at man kan ikke se på, at en diktator slagter sit eget folk? Hvad kan man så gøre i stedet for, hvis ikke man kan stoppe ham på den her måde? Jamen, man kan ikke stoppe ham på den måde. Man kan heller ikke kende, for eksempel i Benghazi, hvem er Gaddafi og hvem er oprørende mænd. Jeg mener, det er en demonstration, som giver vores dårlige familie i Vesten lidt lyst, fordi nu har vi jo i 40-50 år sovet til timerne, hvor vi har gjort det, fordi det var lidt så fordel, eller hvad vil jeg. Men nu skal vi altså ligesom vise verden, at og dem der, de demonstrerer, at vi er på deres side, men de vil gøre det hjælpe dem bare ikke. Osama Rahan, mens vi taler, så er der billeder, der nu kommer ind fra Frankrig, hvor vi kan se, at de her stats- og regeringsledere gør altså klar til at få taget et billede, og så skal der oplæses en eller anden form for erklæring. Og det, du siger til mig, det er, at du altså håber på stadigvæk, at man vil besinde sig. Jamen, jeg håber, at man kan gøre noget, som virkelig hjælper befolkningen i Libyen. Jeg vil da ikke så gerne have, at Libyen er begyndt at sulte, fordi landet skal over for eksempel i noget, som vi overhovedet ikke vil være. Og jeg tror også, at det var det, som flere sagde, at det der angreb, vi går på i tidspunkt, hvor Gaddafi i stort set har genvundet hele sin magtposition, og det eneste, så er, at vi kan mangle det her Benghazi og måske lidt mere styrsomme steder i nærheden af Benghazi. Og det er jo svært, det siger jo sig selv, at du kan ikke fra luften stående imellem en libisk afbrøller og en libisk borger, som støtter Gaddafi i samme måde. Og selvom man gjorde det og ramte dem, så vil man ramme både det ene og det andet, både det underlagte og det gode. Så det, du siger, det er, at man bevæger sig ud i noget, der kan ende i et frygtelig kaos? Jeg tror ikke, vi er de, der skal ske. Jeg tror ikke, vi kommer til at opleve nu der om lidt, at alt er fred og gang, og Gaddafi er væk, og landet er over i demokrati. Jeg tror snarere, at det der her er udtryk for vores dårlige familie, at vi har i 40-50 år pludselig om jo ikke kun frygter overgreb på den libyske befolkning, men jo også frygter, hvad er konsekvensen i den religion, hvis der er gang. Men også historisk i den trængde, som resolutionen har. For man må forstå, at det er det her en flyveforbundszone. Jo ikke kun er et spørgsmål om at sætte fly ind, der kan sikre civilbefolkningen. Det er jo nok så meget også, at turde tage de nødvendige skridt, der skal til for at beskytte de fly, der sættes ind. Og derfor er det en meget stor operation. Og det er historisk, at verdenssamfundet har truffet en sådan beslutning. Som jo så i øvrigt også har et langt videre sigte end det rene militære. Og det har vi også drøftet i dag. For det er meget, meget vigtigt, at man efter at have etableret flyveforbudszonen, som altså reelt kommer til at fungere, også følger op med den humanitære hjælp, der skal til for at undgå civil katastrofe, og at man i længere perspektiv også er parat med den hjælpende hånd, der skal til for, at det libyske samfund på ny kan bygges op. I første fase handler det jo om at forhindre et folkemord. Så handler det jo om at sikre, at Gaddafi ikke kontrollerer Libyen via magtanvendelse og overgreb. Det billede, der var omkring bordet, er jo et billede af, at Gaddafi alene er leder
total magtanvendelse, så vil det libyske folk vælge en anden vej. Men det vil ikke sige, at den militære del af det mandat, der er givet i FN, og som en bred kreds af lande nu samler op med Danmark i første række, har det mål at forhindre overgreb på civilbefolkningen. Så følges op af alle de andre sanktioner, der også er besluttet, om at indfryse midler, om at bede den internationale straffedomstol i Haag, om at indlede efterforskning mod Gaddafi og hans nærmeste, våbenembargo med videre. Og derfor er det jo et kort sigte, der handler om at undgå overgreb på befolkningen, men der er jo også det længere sigte at presse Gaddafi og hans håndgangende mænd til at åbne op for den transition, som ville være, hvis ikke det var slået på tæt. Den ro på landet.
landjorden, der gør, at det er muligt at få humanitære forsyninger frem. Det vi ser i øjeblikket, det er jo flygtningsstrømme ud af Tunesien. Det vi ser i de byer, der har været udsat for overfald, det er folk, der er afskåret fra elektricitet og vand. Det er humanitært katastrofe. Og det er det første og det væsentligste formål med den aktion, som nu sættes i værk, at undgå denne menneskelige, at undgå denne menneskelige katastrofe også. Det er bestemt historisk, det der sker. Det er historisk, at de beslutninger, der er truffet af verdenssamfundet i FN, har verdenssamfundet truffet en beslutning. Og hvis verdenssamfundet skal vise sin duelighed, ikke bare i den her situation, men jo i alle senere, Yeah.
så kunne den tage det godt. Så det her, det kan være Thank you.
når vi spørger den danske statsminister om, hvem kommer til at have kommando over den kommandoaktion, og hvem kommer til at have til at koordinere indsatsen fra internationale samfunds side, så får vi en klar svar. Så synes er der ikke på nuværende tidspunkt en klar operationel plan for, hvordan de her styrker skal anvendes og anvendes omfra. Thank you.